Det er rigtig hårdt at være tilbage igen. Det var her det hele det startede og begyndte. Det ændrede mig fuldstændig den dag det skete. Jeg har altid været helt vildt social og glad. Jeg har virkelig haft en god barndom. Og så har det bare haft så stor påvirkning efterfølgende. Kan jeg lige få 2 minutter? Undskyld, jeg beklager det bare. Det bringer rigtig mange ting frem. At være hernede igen. Jeg prøver faktisk at undgå det normalt, men ja, jeg beklager. Det var efter vi var færdige med 9. klasse, det skulle vi selvfølgelig ud og fejre. Så vi blev fulde og gik hernede på stranden. Med nogen, jeg troede var mine gode venner, så vi var ude at bade, og der bliver der så taget et billede af mig. Det her billede, det bliver så lagt ud på Snapchat, og det er der så en hel masse, der får set. Hvordan oplevede du egentlig tiden op til, at dig og far fandt ud af det med billedet? Det er jo lidt svært, men vi opdagede det jeg opdagede, at der var noget galt med dig, fordi du ændrede dig meget. Du ville ikke gå i skole, gad ikke at dyrke sport, du var ikke så meget sammen med veninderne, men du ville ikke rigtig fortælle mig, hvad der var galt, så jeg var jo sådan lidt i tvivl om, hvad det var. Så da jeg opdagede det med billedet, så var jeg måske lidt lettet over, at jeg fandt ud af, hvad grunden var, for så var der i hvert fald en grund til det, og som vi kunne gøre noget ved, og jeg kunne snakke med dig om, og måske hjælpe dig med. Så på den måde var jeg da glad for, at jeg opdagede, at der var det nøgenbillede af dig. Men jeg var selvfølgelig ikke glad for, at der var et nøgenbillede af dig. Nej. Men jeg var glad for, at der var en grund til, at du var ked af det. Ja. Trods alt. Så jeg kunne hjælpe dig. Ja. Ikke være ked af det. Det skal nok gå alt sammen. Jeg har været rigtig ked af det over det, der er sket, men jeg har også været næsten lige så sur, fordi det, der skete, var jeg ikke selv herover. Jeg stolede på de venner, jeg var sammen med, og jeg havde ingen idé om, at der blev taget det her billede og sendt ud. Så jeg har overhovedet ikke selv været skyld i den skæbne, jeg har haft, og derfor så gør det rigtig ondt. Folk, de har virkelig selv været skyld i den skæbne, jeg har haft, og derfor så gør det rigtig ondt. Folk, de har virkelig været tarvelige bagefter. Der er blevet sendt en hel masse grimme beskeder. Jeg kan vise nogle af dem her. Specielt inden over mediet Ask kom der en hel masse, og gør der stadig nogle gange. Nogle af de beskeder, der er kommet, det er, at verden ville være et bedre sted uden dig. Mennesker som dig burde ikke leve. Og på den måde er der bare kommet virkelig, virkelig mange rigtig tarvelige beskeder, som bare har gjort, at jeg er helt anderledes i dag, end jeg var før. Som sagt, så var jeg rigtig glad som lille, men det forhold, jeg også havde med mine forældre, har ændret sig siden, fordi det var ikke noget, jeg havde lyst til, eller følte, jeg kunne snakke med mine forældre omkring. Og generelt så stoler jeg ikke på folk længere. Min tillid blev brudt så meget, at jeg har rigtig, rigtig svært ved at lade folk komme tæt på nu her.
jeg havde en del venner før, som alle, eller der var mange af dem i hvert fald, der vendte mig ryggen, da det skete. Om jeg også tog afstand, det ved jeg ikke, men i hvert fald så var der rigtig mange, som bare gik med på al den her mobberi. I dag så er jeg startet lidt forfra, og har nogle nye venner i dag, som bakker mig op, og som ved, hvad der er sket, og som stadig støtter mig. Men selvom jeg har de her gode venner i dag, så har det stadig bare mærket mig så meget for livet. Fordi jeg kan stadig mærke, at det der med at lukke andre ind, og det der med at stole fuldt ud på folk, det kan jeg ikke, selvom de er gode og støtter mig, så tror jeg bare altid, det vil være en del af mig, det der er sket.